medie, så er vi her. Ja, det er Jesper, og det er Magnus. Og det her er mig. Ja, det håber jeg da. Det håber jeg da, jeg har. Ja, vi har lige startet en survival-verden. Ja, mens jeg kigger lige, om jeg har det. Fuck det. Nej, det har jeg fucking ikke. Sådan det, jo, det har jeg fucking. Jo, det har jeg sgu da. Det har jeg sgu da. Kan I ikke godt høre mine venner? Jo, det kan I godt. Ja. Okay, lad os komme i gang med farme. Vi har simpelthen lige skaffet en hakkevær. For fanden, det lækker da en lille smule ved minen og optager. Ja, hvad for en kanal er det, det kommer på? Zombie. Ja, så det kører på Multistudio. Ja, det kommer ud på Multistudio. Det er virkelig røv, vi ikke har aftalt det endnu. Ja, det er virkelig røv. Hvad er det for en kanal? Drengen, undskyld jeg siger det, men jeg har lige fundet lava. Vi har en lava. Hey, I skal ikke nok på. Jeg har nok. Til den lavapyl her bagved. Kæft, det er koldt herinde med mig. Jeg har fundet kul. Altså, det må være. Skal vi ikke bo oppe i bjergene? Der er sindssygt mange får deroppe. Jeg har nakket på. I skal ikke nakke flere på. Jeg har til 3 senge. Ja. 9, 2, 3 seng. 9, 2, 3 senge. 9, 2, 3 senge. Ja, lad os skaffe nogle ressourcer. ressourcer. På den her lille åbne Ressourcer. Ja, så går vi smadrer skoen herovre. Kæft, det er koldt, mand. Det er streng. Jeg sidder sgu da i en varm trøje, og jeg fryser stadigvæk. Okay, så er det måske lidt koldt. Ja. Jeg laver en mine. Ja, og så går mig og Magnus i gang med at skaffe ressourcer. Ser du det? Vi er sorry for de andre fra Multistudio ikke er her. Det er fordi, at en af dem har Minecraft, og de andre, de har sgu ikke købt Minecraft. De gider ikke købe det. De sidder, ja, jeg ved sgu ikke, de sover nok nu. Ja, klokken den er 1:15 om natten. Ja, ikke om dagen. Så dør sgu da. Du skal ikke stå i vejen for os. Ja, det kan godt være, at jeg er lidt retarderet, når jeg spiller ved jer, men det er fordi min lægger lidt. Jeg håber ikke, det ser ud til at lægge for jer. Det er sgu da, jeg lover det for. Hvor meget lægger det på en skala på en 3. Jeg kan nemt spille med det. Eller ikke, hvad? Nu skal vi lige se her, nu skal jeg lige lege lidt med. Jeg sætter bare til. Sådan. Det er sgu da også klart, den er på fare. Ja, okay, så jeg skal gå. Ja, nu lægger jeg lidt mindre. Ja, det skulle da bare gå, ikke? Ja, det er på det hele. Resten, de får sgu da bare lov til at stå deroppe. Et får. Magnus. De skal ikke nakke på. Hej, Magnus. Fuck. Der var langt ned. Der var sgu da langt ned til dig. Hvilken slags hus skal vi have? Et flot hus. Godt sagt. Skal det ikke være sådan noget med mørkt træ og... Hvad skal vi mere have? Altså mørkt træ til stolper. Og så bare mørkt træ til væg også, eller hvad? Det er jo et lille basic hus, det er. Ja. Ja, okay. Det er derfor jeg kan op. Jeg gik happy. Vi spiller alle sammen med default text, ja, nej, jeg spiller sgu med specs. Nej, default jo, ja. Det var med den PC. Ja, det er en PC-opdatering. Jamen, og nu har du noget jord. Nej. Nå, det bliver du nødt til at skaffe. Jeg har 46 hus. Ja, det er fordi vi skal flytte det lille stykke herude, så huset kan være her.
Magnus. Æd jord. Gå i gang med flåde, der stykke derude, ikke også? Gør det ikke. Fuck, der var mine sgu da. Skal mine være inde i huset? Nej. Der var en, der skrev til mig. Skrev til mig på Skype. Jeg gider ikke til at kigge, fordi så ser jeg sgu da alle mine Skype-venner privatliv. Beklager. Fuck that. Jeg har lavet om det. Okay, nu er min lige gået i. Fuck. Hvad skulle du bruge jord til? Til du dækker det derude der. Så det bliver til vægge. Altså vi kan væk her. Altså inden for det der, så vi kan have noget der. Fuck den der. Okay. Jeg kan sgu da lige om lidt. Jeg skal lige have skruet for min radiator. Jeg vil lige sige, det er en server, det her. Den er privat, ja. Det er noget, vi kender jer rigtig godt. Ja, så må I gerne komme ind. Lukket. Simpelthen, ja. Mystiske grunden, som vi ikke gider at sige. Det giver sgu da ikke have en. Ja. Vi gider ikke have nogen fremmede gå og ødelægge vores ting. Ja, så sagt. Og det lige udsagt. Jeg ændrer lige lidt her. Jeg skal da ikke se kortere. Og hvis vi ikke siger noget, så er det fordi vi er op. Ja, så er det fordi, vi ved ikke lige, hvad vi skal sige. Ej, for fanden der også. Der kommer lys. Der kommer lys på det. Gudi. De er ovnsparsen. Nej. Tak for lort. Magnus kommer ned og hente 4 kul. Eller, nej. Jeg har 37 Jeg har lige sat den på, så jeg ikke kan se skide langt, fordi den ligger, når jeg optager. Men for helvede til os. Fjern de snittebolde. De lille lyderiske bolle. Fuck, der var langt ned der. Og jeg vil sige, I skal ikke anklage for vores, hvis vi bruger voldsomt sprogbrug eller noget lort, vi siger. Alle holdninger og meninger skal ikke tages seriøst i denne. Ja, så siger vi det. Ja. Ja, I skal ikke klage over alt det, vi siger. Så kan I bare lade være med at se videoen i stedet for at klage. I stedet for at give os i stedet for at give os dårlige kommentarer, hvis I nu gør det, så ja, så fuck det lige af i stedet for. Jeg har ikke mere penge. En af jer må mine videre. Hun skal 3x3 mil. Jeg er i gang med at skaffe 3 til huset. Jeg er i gang med at skaffe 3 til huset. Det har jeg gjort. Nej. Det var. Nå, men vi skal også have noget til tag og det. Magnus, må jeg få noget lidt? Jeg skruer mig til noget tus. Min fingre er slået op. Jeg kunne til at trykke på. Kaste på én gang. Jeg kan ikke tage det før, at den penge er der. En til, bare en til. Hvad er det? Det kan godt være, at jeg smider lidt stille musik på i baggrunden. Nu der kommer nogle gange stille. Fordi vi ikke ved, hvad vi skal sige. Så, ja. Det gør jeg vel. Ja. Men for fanden der også.
det kan godt være, det er kedeligt at gå og kigge på, at vi skaffer træ og bygger et hus. Ja, det er måske lidt kedeligt med så. Så Det er jo også lige startet. det er lige startet på verden, så hvad kan man have? Ikke så meget. Så er det sagt. Jeg finder sgu da lige noget sandt. Og så husk, hvis I synes godt om det, vi laver, så det synes jeg en like, ikke? Så er det både en like og en subscribe gerne. Og hvis det er rigtig nice, så bare lige og tjekke vores Facebook. Ja, Facebook. Multistudio 99. Jeps, det gør der vel. Husk det. Ja, jeg skal prøve. Den kommer nok på, når jeg hopper i seng. Okay, jeg tror det var skister. Så skal vi også lige i gang med skaffe noget til vinduer. Jeg laver sengen. Jeg mangler noget træ. I kisten der er smidt 24 stykker træ ind. Eller stykker 8. Er det ikke nok? Jeg vil gerne sove, jeg vil helst ikke dø af zombier. Har du lavet sengene? Ja, undskyld, jeg er bange for zombier. Simpelthen vi lige startede verden. Min ting. Magnus, kom og sov. Jeg kan se en skelet I'm on the way. Jeg kan se et skelet fra. Ja. Relax, man. Jeg har det svært. Lad os sten. What the? Lol, hvorfor står der fra den anden server, jeg var inde på før? Hvorfor står der fra chatten, der er nu? Det står i chatten. Hvad sker der for det? Kom så, Magnus. Whatever, Magnus. Skal ikke lige gå? Sov for helvede. Wow. Sov, Magnus. Ikke dækker alle vinduerne til. Hvorfor? Ja, Magnus, jeg også skal til at glas, når vi bliver dag, så fuck dig. Magnus, så går du i gang med at fjerne det der shit, der du har sat, ikke? Med glæde. Det var da godt, du gerne ville det. Og flint. Jeg har brug for noget mad. Jeg har seriøst brug for noget mad. Så tager vi flade stykker. 3. Hvad? Jeg tager sgu nogle plader. Ja, fuck. Går du i gang med at lave tag? Jeg gider ikke til tage med skoven. Så smider jeg sgu da bare i jorden. Ja, jeg er i gang med at lave glas til vinduerne. Det er virkelig noget, det er lækkert for mig. Og jeg ved, hvorfor vi har ikke optaget så lang tid. Med den her video, det må regne jeg på med, at det kommer til at være til 20 minutter. Godt. Så lev med det. Jesper? Ja? Prøv at gå ind og se den besked, som jeg har. Jeg pt. Har lagt ind på Skype. Jeg tænkte, at jeg skulle se. Ind. Hvad skal det også? Lidt privat. Det er være dårligt. Den skal ikke læse halvdelen morgen. Ja, så ved I ser det også. Jeg er dårlig til skole. Det må man også være. Det må sgu da også lave til det. Jo dårligt man er til skolen, jo bedre man er man til at game. Ja, så er det sgu da sagt. Og det tager jeg imod igen, fordi så er jeg mega dårlig til at game. Ja, det er det godt. Ja, okay, så er det det der, mand. Er det I, der står? Det har sgu gjort, mand. Magnus, jeg synes Hvorfor? ikke engang op om dig.
Ja, du fik lige min snebolle. Mine sneboller. Okay. Du fik mine sneboller. Den hvis der skulle rive. Drenge, jeg blev lige angrebet ikke. Jeg kunne jo også mærke den, synes jeg. Det siger du ikke. Der er ikke sket noget. Jeg skal nok op på Vi skal have fundet noget lyst træ. Nej, noget hvidt træ. Eller hvad fuck det er. Hvad er det, birke eller? Birke. Hvad, mand? Birke, det Så jeg går i seng kl. 2. Hvad er det 1 til 2? Der er en Ja, 35 en minutter. halv time. 35 minutter. Det kan du godt overleve med det. Ja. Vi skal have noget lyst træ. Okay, jeg går bare ned og miner. Det er derfor, jeg hedder miner på. Vi skal huske en 3x3 meter, den skal Ja. holdes. Fuck, jeg er tæt på at falde ned i hullet. Jeg fik et chok. Du skulle da undgået mig. Du skulle da undgået mig det. Fuck. Det vil så vej. Du må gerne mine, så. Jeg vil helst ikke blive slået ned af dig. Jeg skal helst sige, der er PvP på. Derfor vil jeg ikke mine, når han er der. Jeg er bange for ham. Jeg er færdig. Mad. Jamen så hop det. Ja, hvis jeg får noget diamond, så vinder jeg som en kat. Så hop det. Fucking. Jeg håber i hvert fald ikke falder ned her. Jeg har heller en liv tilbage. Hvis du falder ned, så er det sjovt. Så fuck dig. Fald ned, fald ned. Nej. Ja. Nu har vi også lige 17 stykker glas. Nu har vi skal have en forknipper. Kender I det, når man har nogle store gamerbøffer, og så bliver det simpelthen alt for varmt? Nej. Fordi mine de er ikke Dine er heller ikke særlig store. Mine de er virkelig gode, men ikke særlig store. Jeg gider ikke have sådan nogle kæmpe store nogen. Sådan nogle fake nogen. Det er faktisk. Men dine er kun skarpe lyd, det er ikke engang til varmt sammen. Der er også virkelig meget lyd. Sindssygt. Der er faktisk også på en måde surround sound. Nej, det er der ikke. Jeg har været inde til. Der er køer og gris. Jeg går lige nakker dem lige, jeg skal have noget mad. Jeg har 5,1 til Nej, varmt. hallo Jeppe, lok dem med. Vi skal lade noget bedre, og så skal jeg lokke dem med, som det er en god farve. Okay. Jeg vil bare lige nakke en af dem. Det er naber, jeg hader dem. Ja, men der er også mulighed nu. Ja, vi har ikke nogen jernvækst. Det kan vi hurtigt lave. Altså, jeg er faldet ned. Det ved jeg ikke mere. Jeg tror ikke, jeg overlever. Jeg tør bare ikke gå herinde. Jamen, jeg tror så, jeg vil ikke godt finde tilbage. Det er bare lige over isen. Det er fandme mit. Giv mig dit kød. Giv mig dit kød. Tak for det. Tak for det. Det. Må jeg knippe dig for? Yeah. Knippe. Ej, der forsvinder det. Ruby! Hvad? Jeg har et halv mad tilbage. Jeg går med 3 bøffer. Jeg har 2. Ja, zombies! Hvem vil slå zombier fra? Nej, vi er ikke seriøse. Jeg har ikke mere luk. Hvad med det? Sådan her træls. Jeg vil sgu det her shit her. Der er et stykke kød til hver.
Det blev lige pludselig mørkt, mand. Ja, kom. Har du nakket den, hvis jeg var langt foran? Jamen, jeg nakkede bare en, der var sådan 5 køer og så 10 gris. Så jeg nakkede bare lige en ko. Hvor fuck er du henne? Grib i døren. Jeg kan ikke engang spise det. Magnus, Mhm. er det med mine? Mhm. Okay. Klar på grib? Nej. Nå, men det bliver du nødt til. Hvad er det, jeg skal gribe? En bøf. Nå. Det kan han ikke. Han er nede i en rigtig mine. Nå. Så ligger han oppe i kisten og venter på ham. Ja, jeg skal til at finde noget til at lægge gulv. Noget gulv, ja. Mining. Til hus. Ja, den her episode, den tror jeg, vi kalder fuck, det er ikke Det var ikke mig. Jo. Nej. Fuck. Shit, det var tæt på at finde noget i minen. Jeg synes virkelig Minecraft det er det bedste jo ever. Du kan stå ovenpå det i nowhere, simpelthen. Ja. Sådan noget jo vi også derhjemme. Du kan bare bygge en stor borg, og det bare sparer lidt sammen. Det er som det, man skal bygge i stedet for et jordslot. Og så vokser græsset, og det jorden der, det vokser bare. Sådan der. I løbet af 10 minutter, så skulle frodig. Jo. Nej, græs. Fuck dig. Hvis jeg havde det græs derhjemme, det kan jeg godt sige dig. Så skulle græsplænen hurtigt i gang. Prøv at tænke på i løbet af en uge, mand. Ja. Okay, det er måske også lidt ekstremt. Giv mig shit. Det var shit. Lille bøf. Nu er jeg ikke flere bøf. Er Lidt det mere fordi... bøf. Nu er jeg ikke flere mere bøf. Det er mere bøf. Hvor lang tid har vi optaget? Jeg har optaget i så lang tid. Har vi ikke optaget et kvarter? Ja, det kan man høre, så rundt af. Skal vi ikke sove, og så runder vi af, når vi ligger i sengen? Næste. Kom så, jeg venter på jer. Jeg venter på jer. Du er Mangler simpelthen kun så en næste person. hjemme. Du er så næste. Jesper, kom så. Hvorfor må du lidt ryge, mand? Ja, okay. Vi ses, når der bliver morgen igen.